Okay, hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi har fået fat i sådan noget flop her, og der er rigtig mange, der har sådan set videoer, hvor de sådan har smagt det på YouTube, og tænkt, hvorfor skulle jeg ikke også gøre det? Og det er det altså bare noget, vi har købt ind i Superhusen til at bare koste 30. Det hedder mit købband. Nej, det gør ikke. Det er Jules far. Ja, og vi tager bare sådan til skid. Hvad er det? Det er sådan noget smeltet skumfidus. Det er sådan noget. Fluff. Skal vi have det fluffy? Hvad sker der lige for det her? Det er fordi, det er fluff, så... Det er fluff. Det er samt som fluff. Det er bare sådan lidt dit. Nej, lad mig til det. Jeg vil have den her teskæg. Jeg vil have det min teskæg, for den er så lille. Hvad vil smage? Bruger man det ikke til kage? Okay, den her tuller jeg ikke efter. Okay, jeg vil det. I skal ikke tage så meget imod. Okay, nu tager jeg lige første gang. Du har jo det. Det er dit. Ej, okay. Er det ikke sådan, at vi prøver? Må jeg prøve? Det var... Hallo, jeg var også her. Ja, Så jeg bare kan. okay. Ej, nej, nu tager du. Der er det lige Nu tager du der i det der. Hvorfor? Nej, det her kan. Ej, du skal ikke så æde det. Sådan. Må jeg? Okay, 3, 2, 1. Kom ud, så er det for det. Ej, jeg kan stadig på det. Kom, du Smager skumfidus. det smager godt sådan. Så fast op ganen. Ja, så fast på skeen. Ej, det smager flormelis. Det er også bare flormelis. Nå. Nej, det er skumfidus, der er spillet. Ja, men skub, du så har lavet flormelis. Okay, hvis I kunne lide den her video, og hvis I vil have, at vi skulle lave flere af de her videoer, så like eller kommenter eller abonner. Ja, det er videre. Nej. Ej, okay, det er også stop.